forestille os, der kom ud af munden på John Lennon, hvis han sad op på en sky og kiggede herned. Jeg kan sige mange ting, han kunne sige, det kunne jeg sgu godt have fortalt jer. Ellers så kan jeg sige, at så galt troede jeg alligevel ikke, det blev. Men han kan også godt sige, he's a man with a deal up above. Og der kom sådan papirnæren hjem der fra Amerika, og sagde, jeg ved lige, hvordan den skal starte. Og det, jeg vil bede om, det er, når han har spillet og lavet den der sti direkte til Vor Herre, så synger I alle sammen med mig. Og så kommer Søren ind på slide-gitar og tager os lidt ned på jorden igen. Ikke fordi det er dårligt, men fordi det er jordbundet, rustent og sanseligt. Martin, show us heaven. Oh,
takes it.